En af de 6 skills er kollaboration. Hver af de 6 skills har en nøgle, som har 5 stadier ud efter, hvor meget du gør af de 6 skills. Så for eksempel her på kollaborationsnøglen, så har du 5 stadier ud efter, hvor meget du samarbejder. Det vi vil gøre nu, det var, at vi lige vil gennemgå kollaborationsnøglen for jer, og så fortælle jer, hvilke slags situationer vi er i, når vi arbejder på de 5 forskellige slags stadier. Ja. Og det første stadie. Skal elever arbejde i parvis eller i grupper? Og hvis de ikke gør det, så slutter det her stadie her, og de samarbejder ikke. Og hvis de gør, så går de videre til step 2. Step 2 er, har eleverne fælles ansvar. Hvis de ikke har fælles ansvar, jamen, så forbliver de på det step. Vi er rigtig tit på det step, når vi starter nye emner op, og der bliver lærerne også rigtig tit op at gå sammen i grupper og diskutere, hvad vi lige har lært, bare lige for at dele vores viden og vores meninger. Men på den måde, så har vi har ikke fælles ansvar på den måde. Og step 3 træffer eleverne væsentlige beslutninger sammen. Det her step, det er vi rigtig tit på i matematiktimerne, hvor vi arbejder sammen, men det er stadigvæk en individuel opgave. Så vi skal hjælpe hinanden med at forstå opgaven, men lave den individuelt. Så derfor så træffer vi væsentlige beslutninger sammen, men har et individuelt svar. Step 4 er elevernes arbejde indbyrdes afhængigt. Så det har vi arbejder rigtig tit sammen, men vi arbejder nødvendigvis ikke afhængigt af hinanden, når vi for eksempel har historietimer eller historieprojekter. Der havde vi her sidste år et projekt om 2. verdenskrig. Og der havde hver gruppe en slags ting, de skulle gå igennem, som forsyninger og luftangreb og alle de her forskellige slags ting. Og hvis du skal arbejde afhængigt af hinanden hele tiden, så kan du ikke rigtig nå at komme så langt. Så der giver det mening også at kunne arbejde individuelt. Og det sidste step, det er så, hvis du arbejder afhængigt af hinanden. Nej, hvis du ikke arbejder afhængigt af hinanden. Og det har vi her prøvet. Hvis du arbejder afhængigt af hinanden. Og der har vi på et tidspunkt haft et filmprojekt, hvor det eneste krav, det var, at vi skulle alle indgå i filmen. Og den her film, den ville ikke kunne lykkes, hvis ikke vi havde en, der både var god til at filme, og en, der var god til skuespil, altså en, der var god til lidt af hvert. Fordi at vi skal arbejde på den her opgave sammen og samarbejde, så alt skal laves sammen. Ja, tak.